Jeg kunne give 20 fra en vandmelon. $100. Yo, giv den op for terroren! Mr. Green. Nu vil jeg dig. $100. Nu vil jeg dig give 100 kroner fra en vandmelon. Nu skal I høre, hvad onkel Rej han ikke kan lide. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Nej, det kan jeg i hvert fald. Jeg kan ikke lide at gå i bad. For så bliver man våd. Jeg lugter og er lige glad. Ja, puha, jeg lugter. For jeg kan ikke lide at gå i bad. Nej. Shampoo, det kan man få i øjnene, og det gør ondt. Sæbe, det jeg hørt skulle være usundt. Vaskeklude, de krasser mod ens hud. I karbad kan man drukne og få skidt ud. Jeg kan ikke lide at gå i bad. Nej, det kan jeg i hvert fald. Jeg kan ikke